Mit liv som bog, afsnit 75, året 2004, fortsat. Jeg kan ikke tåle at læse det nu knap 7 måneder senere, efter vi blev skilt maj 2006, uden at begynde at græde. Jeg troede virkelig, at hun havde fået noget selverkendelse. Den 5/7 mødte jeg Per Carsten på Gråbrødre Torv, hvor han spillede saxofon på Københavns Jazzfestival. Copenhagen Jazz Festival. Han er en klassekammerat fra Katrinedals skole. Han kunne sagtens kende mig. Det er også kun 45 år siden, vi mødtes sidst. Han sagde, at jeg lignede mig selv. Så jeg virkelig sådan ud som 15-årig. Ringede til Lise på Bornholm, som er en af Liselottes veninder. Hun har flere bekendte med huse i Østerlen og Venslev, og siger, at hun ringer hver dag til dem, hun kender, for at finde et billigt hus til os. Det blev aldrig til noget. Den 7/7 blev Marius født. Så blev jeg bedstefar som 60-årig. Dejligt. Tak, Line og Christoffer. Den 9/7 var jeg hos Line og Christoffer og hilste på mit første barnebarn i knap 2 timer på Hvidovre Hospital. Han er selvfølgelig en skøn dreng. Bagefter hos Tommy 20 minutter. Han ville ikke have besøg. Den 10/7 til fest hos Hestelars omkring Jyderup. Alt kan ske med DSB. Toget havde maskinskade og stoppede et par stationer før Jyderup. Der blev skaffet taxier, og vi ventede tålmodigt på dem i omkring en time. Jeg nåede desværre ikke at blive kørt i taxa, inden det næste tog ankom. På Jyderup station opdagede jeg tilfældigvis Lars' søn Magnus, der var på stationen for at hente nogle venner i sin fars gamle Mercedes. Jeg råbte til ham, om der var plads til mig og min cykel. Det var der, og jeg blev kørt derud. Jeg mødte en masse gamle bekendte fra vores tid i Thylejren. Clara, Folker, Lilder, Lars, Magnus, Allan, Marianne, Kim Fisker, der lignede sin far Peter på en prik, Jens Charlie og Anton, der snart skal giftes med Helga. Det var mindst 10 år siden, jeg havde set Clara. Jeg sagde det samme til hende, som jeg har sagt til mange andre. Du kan se på mig, hvor gammel du er blevet. Og hun sagde det samme til mig, som hun altid siger. Det er min mand, Orla. Gården Hestelars havde købt var langt fra færdigindrettet, og denne dag og aften pis regnede det, så udendørsfesten måtte aflyses. Den blev i stedet holdt i laden, der var kold og fugtig, og først skulle ryddes for skrammel og byggematerialer, for at få plads til orkestret og gæsterne. Jeg gad ikke at blive hængende under de forhold, og blev derfor kun et par timer. Jeg cyklede ned til stationen for at nå det sidste tog ved 10:30. Der var intet billetkontor, kun billetautomater, og desværre manglede jeg en 10-kroner til billetten. I toget blev jeg en emsig kvindelig togkontrollør afkrævet 50 kroner i gebyr, fordi jeg ikke havde ordnet mine sager, som hun sagde. Jeg blev så gal, at jeg glemte at fortælle hende, at DSB heller ikke altid havde ordnet sine sager, som jeg oplevede samme eftermiddag. I stedet sagde jeg til hende, at jeg godt kunne forstå, at flere og flere ikke gad at køre med DSB, og i stedet købte en bil. Jeg forstår ikke deres ekstremt dårlige behandling af deres kunder. Jeg mener ikke, at det var min fejl, at jeg kun kunne købe en billet på stationen med mønter. Hvor skulle jeg vide det fra? Jeg blev så frustreret, at jeg fik lyst til at smadre noget i toget, men jeg holdt mig i skinnet. Den 15/7 ankommer Sjara til Kastrup kl. 12:35. Det var en vidunderlig følelse at se hende igen gennem glasruden. Det er kærlighed. Jeg ved, at jeg elsker hende trods alle plager, og at kærligheden håber alt, tror alt og udholder alt, som der står et sted i Bibelen. Hun så nu ikke ud til at glæde hende at se mig, men måske var hun bare generet. Den 18/7 på sin 33-års fødselsdag har Sjara skrevet i min kalender. Michael Love. Love is taste, sometimes to feel sour, sometimes to feel sweet, but everything to be number one with two and together, nobody can't be perfect anyways. So everything can forgive all the way right now. Take and good care. Jeg tror sgu ikke engang, hun selv forstår betydningen af de ord.
Vi tager sammen til Line og Christoffer på Amager, hvor vi fejrer hendes fødselsdag. Hun har fået sin gave. En flybillet til Danmark, 40.000 baht, som svarede til 6.600 kroner. Den 20.7. henter vi vielsespapir på Københavns Rådhus bryllupskontor. Den 22.7. afleverer jeg en ægteskabsansøgning på bryllupskontoret. Jeg købte to vielsesringe i 18 karat til 1.040 kroner i Nordens Urimport på Nørrebro. De gav en stor flaske champagne. Den 26.7. har Nive ringet. Han kommer den 14.8. sammen med Jakob, en kammerat, og ser på lejligheden. Den 31.7. skulle vi efter aftale møde Otto Kralund på Torbæk Strand, men der var som sagt vanlig ingen Otto. Nu er det slut med at lave aftaler med ham. Helt slut. Han kunne have ringet afbud. Hvorfor skulle vi køre helt derud på cykel og tilbage igen, når vi kunne nøjes med Charlottenlund Strand, der er meget nærmere? 10 gange Otto. Otto er et kongenavn. Otto er en flink fyr. Otto er sød og stupid. Otto er super egoist. Otto er ude af stand til at holde aftaler. Otto vil gerne diktere, hvad andre skal gøre. Otto kan intet beslutte selv i sit eget liv. Otto er handlingslammet ligesom Steffen. Otto er en superspasser. Otto er et næsehorn. Den 2.8. ringede jeg til Ordrup Dahl ejendomskontor om en besigtigelsestur i Sverige. Den 12.8. kørte Kirsten os til Skånes, altså Kirsten, min halvsøster, kørte os til Skånes Fagerhult i Nordskåne for at se på en lejlighed. Vi fik forvist 6-7 forskellige og valgte en stuelejlighed på 66 kvadratmeter med fri udsigt og 2 kvadratmeter have foran terrassen til omkring 3.700 svenske kroner om måneden med varme og kabel-tv, omkring 3.000 danske. Den 25.8. fik vi besked om, at vi havde fået lejligheden i Skånes Fagerhult. Den 31.8.2004 blev vi gift på Københavns Rådhus, så myndighederne ikke længere kan tvinge mig til at købe dyre flybilletter og rejse frem og tilbage. Line, Christoffer, Marius og Otto var bryllupsgæster. Christoffer forevigede os med sit digitale kamera. Line mødte op med Marius, og da vi skulle ind på bryllupskontoret og smed sammen, brølede Marius så højt, at vi ikke kunne høre, hvad vi selv tænkte. Line ville med ind og overvære vores højtidelighed, men det kunne hun jo ikke med den brølæbe på armen. Så begyndte Line også at brøle, stille gråd. Hun havde ikke tænkt på at give Marius pat, inden vi skulle ind. Bagefter mødtes vi alle udenfor, hvor vi delte den flaske champagne, vi fik, da vi købte ringene, og den var god. Jeg havde medbragt engangsglas og kransekage. Derefter tog vi ud til Claus Meinerts i hans bod på Karl Madsens plads i Christiania og delte den anden flaske champagne, jeg havde haft stående i 15 år på Nørrebro. Den smagte også fortræffeligt, og jeg blev lidt bimmelim på min bryllupsdag. Jeg er jo ikke vant til at drikke. Derfra tog vi til en fed thai-restaurant på hjørnet af Østermarie Mærksgade og Sølvgade, som hr. Meinerts havde anbefalet. Her fik vi en udsøgt og dyr bryllupsmiddag i thailandske farver, kun 600 kroner. Det var meget vellykket. Grunden til, at jeg giftede mig med hende, var selvfølgelig, at vi savner hinanden, når vi er adskilt, og at jeg elsker hende utrolig meget. Jeg er næsten sikker på, at vi nok skal finde vores vej ud af problemerne. Hun er jo næsten 30 år yngre end mig, og fra en helt anderledes kultur. Hun er meget stolt og ligesom mange vesterlændinge bedre vidende. Et helt konkret eksempel er for eksempel, at hun synes, det er helt i orden, at hun har set pornofilm tidligere i Thailand og fortæller mig i detaljer om de store pikke, hun har set. Derimod er det overhovedet ikke i orden, hvis jeg eller andre har set pornofilm, og hun vil ikke høre om det. Mærkeligt nok synes jeg ikke, at det var vigtigt at fortælle sine forældre, at vi var blevet gift i Danmark. Det har nok noget at gøre med, at de ikke rigtig regner det for noget. Det at være rigtig gift er, når forældrene har fået deres medgift, og vi var blevet velsignet og bedt for, at munkene havde givet gaver til templet. Muligvis kan Shara ikke fortælle deres samme grund.
Problemet var bare, at vi ikke kunne blive i Danmark, fordi min indtægt ifølge de danske myndigheder ikke var stor nok til, at de mente, at jeg kunne forsørge hende. Jeg havde omkring 12.000 kroner i pension om måneden før skat, men mindstekravet var 18.000. Desuden skulle jeg stille med en bankgaranti på 53.000 kroner, hvilket jeg hverken kunne eller ville. Jeg synes, det er en parodi, at jeg har boet alene i 16 år på Ydre Nørrebro blandt tusindvis af familiesammenførte muslimske koner, børn, bedstemødre og fædre fra alverdens lande. Og nu hvor jeg som dansker ønsker at skabe en familie for ikke at leve alene resten af mit liv, kan det ikke lade sig gøre. Og jeg er tvunget til at emigrere til Sverige, som forhåbentlig har lempeligere vilkår for indvandrere, selvom der også var vanskeligheder her, hvor vi nu har ventet på Charles opholdstilladelse i 8 måneder. Vi fik dog forholdsvis hurtigt en lejlighed, der Sverige ikke har samme problem som Danmark med boligmangel. Her er der rimelig mange ledige lejligheder i alle prisklasser, alle vegne. Ligesom i Danmark er jeg berettiget til boligsikring. Jeg betalte et indskud på 17.000 svenske kroner for lejligheden. En måned efter vi var flyttet ind, fik jeg en check fra den danske bank på de 17.000 kroner, fordi der havde været en fejl på kontonummeret, og de ikke kunne betale pengene til den rette modtager. Jeg tænkte, at det var fedt, fordi jeg jo til enhver tid kunne bevise med min posthuskvittering, at jeg havde betalt. Derudover synes jeg, at pengene stod meget bedre på min konto. Efter 6 måneder havde ejeren af vores lejlighed stadig ikke opdaget, at de ikke havde modtaget pengene. Jeg mener ikke, at det var mit problem. Min pension var efter, at jeg havde giftet mig, blevet nedsat til omkring 6.500 danske kroner, ca. 8.000 svenske om måneden, som vi nu skulle leve 2 mennesker for, så der var ikke så meget at rute med, men det gik. Og jeg regnede med, at vi kunne få råd til at købe en gammel bil, så vi kunne se lidt af omegnen og gøre livet lidt lettere til indkøb osv., så vi ikke skulle slæbe på alle poserne til og fra bussen. Som følge af Sveriges meget mere medmenneskelige indvandringspolitik, er stemningen også meget bedre herover. Alle udlændinge taler perfekt svensk, og integreringen af dem begynder fra dag 1. Jeg blev tilbudt gratis svensk undervisning på Utbildningscentrum i Örkelljunga, 17 km herfra, hvor hun nu flittig har fulgt undervisning i 7 måneder. Generelt havde vi det godt sammen, selvom vi havde vores ægteskabelige stridigheder og uoverensstemmelser indimellem. Vi kunne begge to blive enormt gale i skralden, og nogle gange havde jeg lyst til at sende hende hjem på en enkelt billet. Sara sagde i modsætning til de fleste andre kvinder, jeg har mødt i mit liv, at hun ikke ville skilles fra mig. Hun håbede stadig på, at jeg ville gifte mig med hende i Thailand på buddhistisk vis, så hendes forældre kunne få sin medgift. Det havde jeg tid til nægtet. Jeg kunne ikke se, hvorfra jeg skulle få 50.000 kroner. Derudover ville jeg hellere have en bil. Jeg synes, at det var på tide, at jeg opførte mig lidt egoistisk og tænkte på mig selv. Jeg prøvede at forklare hende, at jeg investerede i hendes fremtid, og når hun kunne klare sig selv økonomisk gennem et arbejde, kunne hun være med til at betale vores fælles udgifter. Og derudover stod det hende frit for, hvor meget hun ville sende hjem til sine forældre hver måned. Jeg var holdt op med at sende penge til dem for længe siden. Sara prøvede alligevel stadig jævnligt at få mig til at sende penge til Thailand, når de havde problemer hjemme. Det nægtede jeg kategorisk. Hendes bror kone blev på tragisk vis myrdet, da hun var i marken sidste efterår. Bruderen havde fast arbejde og en datter på 6 år, som derefter blev passet og boede hos Charles' forældre. Bruderen var holdt op med at give sine forældre penge til mad og skoletøj med videre til sin datter. Derfor mente både han og Sara nu, at jeg skulle sende penge til dem. Men jeg sagde der en gang, at det var for nemt, at han bare mente, at jeg skulle betale, og at før jeg sendte nogen penge, ville jeg gerne lige have en forklaring fra hendes bror på, hvorfor han ikke betalte til sine forældre, når han havde arbejde, og om han var begyndt at drikke, efter han havde mistet sin kone på den frygtelige måde. Hans far havde nemlig indimellem et mindre problem med at drikke sig fuld, ligesom farens bror. Det tragiske drab på hans kone skyldtes højst sandsynlig misundelse. Vi hørte senere, at den skyldige var fundet og nu sad i fængsel. Den 5.9. tog vi en tur til Christiania, hvor vi mødte Søren Poulsen, søn af Jette Rubin, som boede i Tylejren på samme tid som jeg i 70'erne.
som inviterede os indenfor og se hans nye bolig på Dysen. Han havde små chiliplanter i drivhuset og gav Chara en håndfuld. Jeg spurgte, om han ville overtage Charas returbillet til Thailand. Han ville undersøge, om det var muligt den efterfølgende dag. Det var det desværre ikke. Den 6.9. kom Jakob Stadil og betalte et depositum for lejligheden på overskæringen og blev vist rundt. Den 7.9. afleverede jeg resten af tankespændene til ugespejlet til Ville Grækere. Han lovede at aflevere et hver uge i postkassen i indkøberen lige ved siden af, hvor han bor. Den 8.9. var vi hos Kirsten og Finn. De gav os som de eneste en bryllupsgave, en dejlig ståltermokande, som vi var meget glade for. Den 9.9. blev jeg tvunget til at tage helt til Skånes Fakkerhult, bare for at hente nøglerne til vores nye lejlighed. Komplet åndssvagt. Den 10.9. ringede de fra Hertz biludlejning og fortalte, at den bil, jeg havde bestilt, den 10.9. var brudt sammen, og at de derfor ikke havde en anden at sætte i stedet. De tilbød, at jeg kunne få to mindre biler til samme pris som den store, men det hjalp jo ikke noget, fordi jeg dels ikke havde nogen til at køre den anden, og dels heller ikke ville betale for to biler på færgen til Helsingborg to gange. Det endte med, at de fik skaffet en anden, som vi kunne hente den 11.9. om morgenen i stedet for aftenen før.